Hej med jer. Har du købt en Gosne pizzaovn ligesom mig, så kig med her. Jeg har lavet en helt almindelig pizzadej, lavet på Caputo-mel, den røde. Den har ca. 310 W-værdi. Det vil sige, at den har god strækkeevne. Den er god til at hæve i længere tid i køleskabet. Den er enormt god til at bage med. Den har god hæveevne. Jeg har lavet en almindelig margarita uden basilikum på, da jeg har en søn, der er allergisk. Så det her, det er forsøg på at lave en pizza i vores Gosne-ovn for første gang. Vi ser her, at den bliver vendt stille og roligt med en spade. Spaden er sådan en roterspade, så det vil sige, at den bruger vi kun til at vende pizzaen ind i ovnen. Det er ikke den, jeg putter pizzaen på, når det er, jeg skal putte den ind. Det er simpelthen bare en til at holde den, så den kan justeres i varmen. Og her der får man lige løftet lidt på pizzaen i form af, at den ikke brænder i bunden. Man hører den.